når vi ønsker at ændre på udseendet af vores WordPress-installation, så foregår det hele faktisk nede i det her menupunkt, der hedder Appearance, eller udseende på dansk. I Appearance, der har vi mulighed for at ændre på vores tema, eller det theme, som er valgt. Og jeg vil ikke gå i dybden med theme i den her video, det vil jeg gøre i næste video. Jeg vil derimod tale lidt om widgets, som jeg også lige var inde på i den første video. Og så vil jeg tale lidt om menuer, og så de mulighed for at indstille det her tema, som er standardtemaet 2011. Og så vil jeg skifte en header ud i den og indstille den. Og så vil jeg vise, hvordan man kan skifte baggrunden ud i vores tema. Det første, jeg vil gøre, det er egentlig at kigge på det her med menuerne. Fordi menuerne, det er jo sådan sat op som standard, at når man har en WordPress-installation, så vil menupunkterne typisk være alle de sider, som man har oprettet. Som vi kan se herude på forsiden af vores side, så har vi to sider plus et menupunkt til forsiden. Og det første menupunkt, det hedder Portfolio, det er den side, som jeg selv har oprettet, og så Sample Page, det er så den side, som WordPress-installationen opretter for mig til at starte med, så der er noget indhold at kigge på. Og i menuen, muligheden for at indstille menuen herinde under Menus, der kan vi oprette en menu, sådan at vi kan bestemme, hvilke menupunkter der skal være, altså hvilke sider skal der være med, og skal der eventuelt være også vise nogle blogindlæg, altså nogle kategorier for nogle blogindlæg. Så det første man gør, det er at klikke herop i menu name, og så kalde den for eksempel for topmenu. Det vil sige, at den menu, jeg skal have til at ligge oppe i toppen. Så opretter jeg den herover. Og så er det vigtigt at huske herover at vælge den menu, fordi man kan godt have flere menuer. Man kan godt have menu til at være i siden, i bunden og alle mulige andre steder. Og det her tema, det har så et område til at håndtere menuer, eller til at holde menuer. Og det er simpelthen oppe i toppen, det kalder de for primary menu. Så det gemmer vi her. Og så ønsker jeg sådan set kun, at det er portfolio, der skal være med i min menu. Og så klikker jeg på Add Menu, og det betyder så, at den kommer herop. Jeg kan også se, hvad for nogen, der er med i min menu. Jeg kan se, at det er en side. Jeg kan også forestille mig, at jeg tog alle mine blogindlæg og tilføjede dem. Og det, så kan jeg se, at det er en kategori, jeg har tilføjet. Der er altså mulighed for at ændre på teksten på det menupunkt, så det hedder måske blog. Og når jeg så klikker på Save Menu, vil jeg have oprettet en menu, hvor der kun er to menupunkter. Jeg kan også vælge at sige, at det der, den skal være før den her, eller jeg kan sige, at den her den skal være inden under den her. Så vil den komme op som sådan en drop-down, den her portfolio til bloggen. Det giver ikke rigtig nogen mening i det her tilfælde, så jeg tror bare lige, at jeg flytter den op sådan her og gemmer den. Ude på min forside vil vi se, at nu har jeg kun to menupunkter. En til portfolio, og så en til mit blogindlæg. Og jeg klikker på blog, så får jeg de blogindlæg, som hører til den kategori, der hedder blogindlæg. Og som vi så i den første video, så har jeg oprettet et blogindlæg mere. Og det blogindlæg, det kommer så ikke frem nu, fordi det hører til ind i den kategori, der hedder teknologi. Så hvis man vil have vist alle sine blogindlæg, så er det selvfølgelig vigtigt, at man har en overkategori, altså en, der måske hedder blog, hvor alle ens blogindlæg de kommer ind i. Den næste ting, jeg vil kigge på, det er widgets. Og widgets var jeg lige kort inde på i den første video, hvor jeg viste, hvordan man kunne sætte en widget, der hedder links, ind ude i sidebaren. Og lige for at repetere, så sidebaren, det er så den her ude, det område herude, hvor vi har alle vores menupunkter af forskellige ting og slags. Og herinde kan jeg så selv bestemme, bare for nogen, der skal være med. Jeg vil godt have en søgebar. Jeg vil ikke have de seneste blogindlæg. Jeg vil heller ikke have nogen arkiver med.
Jeg vil egentlig godt have, jeg vil ikke have de seneste kommentarer. Jeg vil godt have kategorier med her. Og der kan jeg så kalde den for kategorier. Og der kan jeg så vælge at få vist som en drop-down. Jeg kan få vist med, hvor mange indlæg der er i hver kategori. Og jeg kan også få dem vist hierarkisk, hvis nu siger, at der er en kategori, der hører under en anden. Jeg vælger bare lige at gemme den her og lukke den igen. Så den, der hedder Meta, det er den, der har at gøre, det kan vi lige gå og kigge på her. Det er den, der har at gøre med at logge ind og logge ud og RSS feed osv. Og den er jeg egentlig ikke så interesseret i at have på min side, så den fjerner jeg også. Så nu har jeg search, categories og links, og når jeg så går ud og opdaterer den herude, vil vi kunne se, at nu har jeg kun mit søgefelt heroppe og min kategorier, og så har jeg min block role hernede. Og den der block role, den kunne jeg egentlig også godt tænke mig at slippe af med, så den sletter jeg bare. Jeg kunne lave det om til at blive vist som en drop-down for eksempel. Så når jeg opdaterer her, så får jeg så mulighed for at vælge de respektive kategorier, jeg nu har. Jeg kan også få valgt at få vist, hvor mange indlæg der er i hver kategori, for eksempel som her. Så har det her tema, det har så den her skabelon har så nogle øvrige sidebars eller nogle andre områder, hvor man kan sætte nogle widgets ind. Og bare lige for at vise, hvordan man kan sætte noget ind, så hvis jeg nu åbner den her, der hedder Footer Area 1, så kan jeg lægge bare lige skrive en tekstblok her. Sige, dernede i Footer Area 1, der vil jeg godt have en, der siger, dette er en widget. Og her står en masse. Og jeg gemmer den, lukker, og så går jeg ud og kigger på min forside. Så vi ser jeg nede i den første tredjedel her, har jeg så fået placeret min widget. Og så der har jeg, lige for at hoppe tilbage til den her, der har jeg faktisk tre områder. 1, 2 og 3 i footeren, hvor jeg så kan få vist forskellige ting. Det kan være, at jeg ønsker at få vist nogle adresseoplysninger, det vil jeg ønske at få vist de seneste indlæg. Og det kan jeg for eksempel gøre i Foot Area 2. Recent posts. Kan jeg lidt for seneste indlæg. Og der viser den så 5. Nu har jeg altså kun 2, så der er ikke rigtig så meget andet at vise, men her der får jeg så vist de to indlæg, som jeg har. Og det er sådan et, der er masser af mulighed for at prøve at justere det. Man har også mulighed for at justere for eksempel sige den, der hedder Showcase, og man bruger den template, der hedder Showcase, og så kan man så smide noget information ind her, og det kan fx være, at jeg ønsker at lægge en tekst ind på min Showcase template. Sige, dette vises kun Showcase. Så jeg gemmer den. Vi lukker her. Vi kan se, at jeg klikker på portfolio, som jeg ved er en Showcase template. Så kommer der så noget op herover i den her side. Men det bliver kun vist på den template. Det bliver ikke vist her, når jeg skal vise min blog. Eller hvis vi lige går ud på forsiden, har jeg ikke et link til forsiden. Jo, jeg har heroppe her, kan klikke på mit headerbillede. Og så kan vi se, at den ligner bloggen, hvor vi har vores widgets herude for vores sidebar. Altså den sidebar,
som hedder Main Sidebar. Hvorimod den her Showcase Sidebar, den blev kun vist på den template, der hedder Showcase. Så lige prøve at hoppe ind på den side, der hedder Portfolio, hvor så kan se, at den bruger netop den template hernede, der hedder Showcase. Widgets findes der en masse af typiske plugins, man downloader og kan lægge ind. Og det er selvfølgelig også muligt at kode sin egen widgets. Det næste, jeg vil kigge på, det er temas options. Altså det vil sige, de indstillinger, der er til det, lige præcis det her tema. Og de indstillinger, der er til det her tema, er ikke nødvendigvis de samme indstillinger, som er til et andet tema. Det er jo netop individuelt for, hvad man vælger som udvikler at lægge ind. I det her tilfælde, der kan man ændre sådan, at vi kører enten det lyse eller det mørke tema. Og vi kan lige prøve at gemme den og sige, nu kører vi det mørke i stedet for. Når vi opdaterer her, så kan vi se, at nu ser det noget anderledes ud. Nu er det ikke bare det her hvid i hvid, men nu er det gråt i sort. Og der er også mulighed for at ændre linkfarverne. Vi så herovre, så er de orange. Dem kan vi så ændre til, for eksempel til at skulle være grønne. Gennem den. Når vi opdaterer ud, så ser vi, at de bliver grønne. Der er også mulighed for at bestemme, hvordan skal ens layout være. Vi kan have sidebaren over i højre side, vi kan have den i venstre side, eller vi kan bare have den helt uden sidebar. Så vi kan lige prøve at ændre den her, hvor vi ellers har sidebaren ude i højre side, at nu har vi den så over i venstre side. Så det ser sådan her. Og det er de få options, der er lige præcis til det her 2011 tema. Det næste, jeg vil kigge på, det er headeren. Hvordan kan vi ændre den her header? Og headeren, det er så det område, der er heroppe. Det her billede. Og som du måske har mærke til, så skifter det billede. Det skifter hver gang, vi indlæser siden. Så vi prøver at gå ind her. Tryk F5 et par gange. Og se, der kommer et nyt billede hver gang. Så der er sådan en række billeder, der kan vælges imellem. Og som vi ser her, så hvis vi ruller her ned til billederne, så kan man se, at den bliver vist som tilfældig, altså random. Så tager den et af de her 8 billeder og viser op i headeren. Men vi kan sætte vores eget billede ind, sådan at vi selv kan bestemme, hvordan det skal se ud, og så er det det billede, der bliver vist hver gang. Så det vil jeg uploade et billede. Jeg har lige lavet en hurtig header, og som der står her, så skal den være helst være mindst 1000 pixels bred, og helst være mindst 288 pixels høj. Når jeg siger mindst, så er det fordi, at når jeg uploader her, og nu har jeg lavet den med vilje lidt større, så kan vi se, at den er lidt for bred, og det gør, at man kan så bestemme, hvor meget skal der tages af, og man kan så flytte den her, sådan at den kommer til at stå rigtigt. Hvis man nu har et billede, der er rigtig stort, så kan man så tage det udsnit, som man ønsker, og skal vise i headeren. Så jeg cropper den her og publicerer den, og siger nu, det er sådan, det skal se ud. Og hvis man kigger herude, så kan man se, at der står også det her op. Portfolio, just another WordPress site. Og det kan man så vælge hernede, om det skal vises eller ikke vises. Så hvis jeg lige slår det fra, så kan vi se, at det kommer til at se sådan her ud. Det er det preview, jeg har. Og hvis jeg går ud og kigger på min side, så vil jeg se, at nu ser det så sådan her ud. Så jeg har altså fjernet den her tekst heroppe, og så har jeg sat mit eget billede ind. Og når jeg trykker på opdater, bliver det så ved med at være det samme billede. Og det er stort set det, der kan ændres inde i headeren på det her tema. Baggrunden på siden kan også ændres. Og i mit tilfælde, der kunne jeg egentlig godt tænke mig lige at prøve at sætte et billede ind, som kan vise som sådan en texture i baggrunden.
Så jeg har et billede, der hedder texture her, som jeg vil uploade. Og det ser så sådan her ud, og det kan jeg så vælge at få... Hvis man siger, at jeg havde et stort billede, og ønsker at have det positioneret enten i venstre, eller centreret, eller i højre side, så var det oplagt at arbejde med det her. Men mit billede, det er sådan en tile, det er sådan en, der bare skal gentages, både i vandret og i lodret retning. Og man kan også vælge, at ens attachment, altså det vil sige ens, når ens billede, at det enten bliver stående, når brugeren scroller, altså bevæger siden op og ned, eller at man kan vælge, at det skal følge med. Enten skal det følge med, eller også skal det blive stående. Og det er så, hvis det følger med, så er det, når det er scroll, og hvis det bare bliver stående, så er det, når det er fixed. Så jeg gemmer det her, og så kan se, at nu har jeg så fået en anden baggrund herude. Det er så baggrunden her udenfor, der blev ændret. Altså baggrunden uden for selve indholdet. Jeg kunne også fjerne den her, og så bede om at få en anden farve. Den kan jeg så vælge her. Så jeg ønsker at have en farve, der ser sådan her ud. Når jeg gemmer det, kan jeg så se det. Det var vist ikke en særlig tydelig farve her. Kan vi se, der er en mørk rød farve. Når vi er gemt det, og så opdaterer herude, kan vi se, nu får vi den her farve i baggrunden. Men jeg vælger at køre videre med min texture. Så i stedet for at uploade den en gang til, som jeg lige var ved at gøre, så vælger jeg så at hente den fra mit media library. Og det gør jeg ved at klikke på show herude. Og så vælger jeg den link, der står her, hvor der står Set as background. Og når jeg så gemmer den, og opdaterer herude, jeg ser, at nu er jeg tilbage igen til min lille grå texture baggrund. Og det er stort set det, der er lige at vise om appearance. I næste video vil jeg vise lidt mere om themes, og vise, hvordan man kan sætte et portfolio-tema op.